What the fuck? Hvad er der galt med ham der? Hvad er der galt med dig? Nope, sorry. Nothing. Det er spillet. Der er lidt galt. What the fuck? Hvad sker der lige for ham der? Det er fucking sjovt. Nej, det er Nej, vi skal kigge på vores community. Sorry. Han er fuldstændig retard, det må jeg så sige. What the fuck? Skal jeg? Hold det tæt på. What? Mit spil, det glitcher fucking ud, mand. Ja, man. Helt fucked. Oh, what the fuck? What? Hvor fuck bliver han af? Han er der. Eller, jeg ved sgu ikke. Okay, nu er det normalt igen. Nu er det kedeligt. Kom tilbage. Hvorfor er han så tynd? Eller? Fuck dig. Du har altid været lidt længe til at skyde. I round! What the what is wrong? Hvad sker der med hans ansigt? Okay, vent lige. Prøv lige at finde nogle andre personer at skyde dem. Oh. Tryk OK. Han er i hvert fald ikke død. I think he was a ghost. Hvad? Sker der? What? Hvad sker der? Hvor du gør det der? Hvad er det der lige, det sker? Det ved jeg ikke. Han synes lige pludselig, at han skulle bare leve igen. What the fuck? Han har en pil gennem hovedet. Og, What the fuck? you just shot through his brain, motherfucker. Fuck you, bitch. Why can't I kill you now? Why you no Diablo? Nope, sorry. Men hvordan kan det være, at der skete alle mulige mærkelige ting, sagde jeg. Da du teabaggede.